Op på den. Så hop ned. Kan du så hoppe ned, Mikkel? Kan du hoppe ned igen? Kan du så hoppe ned, Mikkel? Hop! Igen. Høj, Tobias. Så op på igen. Tobias, vil du op i banen? Det er på numsen. Tobias, vil du bade med trusser? Han har også stadig bukser på. Hej. Skal far prøve? Ja. Skal prøve? Skal Mikkel prøve? Ja, det er farligt. Ryser du? Vi fanger lige de slår med blomster. Thomas! Ja, Hop, kom med det her blomster hen. det kommer fra den der. Nu er det ikke noget med at lægge det på YouTube. Du gav mig en idé, Thomas. Prøv at sige noget derude, ja. Det her. Kom nu. Skal John prøve? Øj, lige i hovedet, var. Skal far prøve? Det vil tage. Vi tager. Ja. Skal du hoppe? Jeg har Hop. Du er dygtig. Skal du op igen? Skal du op? Nå, okay. Kom nu. Det er ikke farligt. Er det Mini? Er det Mini Mouse? Ja. Hun er fin. Og hop. Hold op, Mikkel, han kan hoppe, hva'? Ja, det er Skal du op igen, så? Nej, hvor er du fin. Har du fået bikini på? Bikini? Nå, det. Skal han også op? John, kan du passe på Mikkel, ikke? Du kan. Du får ikke holde mig. Bare... Du skal ikke sprøjte for meget på ham, Josefine. Det kan han ikke lide, vel? Er det for meget? Ja. Skal du tage billeder? Ja, det er jo. Det er klar. Skal vi tage billeder? Kan vi kigge over på Malene?